Det vi eksperimenterer med her, det er mikroflækkeproduktion i bjergkrystal. Og baggrunden for det her projekt, det er, at man i Grønlands stenalder har en del redskaber, der er produceret af bjergkrystal. Bjergkrystallen udgør kun en lille procentdel af det totale flintinventar på sådan en grønlandsk stenalderboplads. Men det er karakteristisk, at man, når man udgraver de her bopladser, at man så ofte finder koncentrationer af bjergkrystaller i bestemte områder, typisk omkring ildstedet. Der kan ligge flintaffald, der kan ligge mikroflækker, og der kan endelig også ligge skraber lavet af bjergkrystal. Men ofte så er det kun affaldet, man finder. Og når man står over for sådan en koncentration af flintaffald af bjergkrystal, så vil det være rart at vide, hvilke typer redskaber det egentlig var, de havde produceret. Og det er det, vi prøver på at analysere os frem til ved eksperimentel fremstilling af mikroflækker. Her har vi et eksempel på en mikroflække lavet af bjergkrystal. Det er et helt eksemplar. Og der ved vi, at de har været skæftet, fordi at vi i slagbuleenden finder en ganske fin lille retouchering, som har gjort, at mikroflækken ikke har skåret igennem den suring, der sad og holdt den fast i skæftet. Der findes nogle ganske enkelte eksempler af bjergkrystal mikroflækker, der har fundet skæftet, og så kunne de for eksempel have set omtrent sådan her ud i forhistorisk tid. Bjergkrystallerne, mikroflækkerne, de blev lavet af mikroflækkeblokke, som denne her, og der ser vi arrene efter mikroflækkerne på det, der hedder blokkens front. Og der kan man, denne her, den kommer ikke fra den pågældende blok, men den kunne have været slået fra denne her mikroflækkeblok. Af andre redskaber, der møder vi under tiden skraber, helt opbrugte eksemplarer, ganske små, fine skraber af bjergkrystal. Selve skraberæggen sidder på kanten af en stejlæg, og så har der ellers kunne være et skæfte i den modsatte ende. Når vi så i dag prøver på at gøre dem kunsten efter og lave redskaber af bjergkrystal, så er det for blandt andet at finde ud af, hvordan nogle af de affaldsprodukter, som vi har fundet på de forhistoriske bopladser, hvordan de kommer til at se ud. For eksempel så har vi her et eksempel, et stort afslag, som godt kunne ligne et platformsafslag fra en blok. Og når vi så i dag eftergør dem kunsten og laver mikroflækkeblokke af bjergkrystal, så kan vi se, om de platformsafslag, vi får lavet, om de ligner dem, vi har fundet på de forhistoriske bopladser. Et andet eksempel på forberedelsen af en mikroflækkeblok af bjergkrystal, det kunne være sådan nogle ganske små afslag som den her, hvor der er krystalflader på den ene side. Og dem kender vi faktisk ikke særlig mange af på de forhistoriske bopladser, der er blevet udgravet. Og der kunne det være interessant og måske lede mere systematisk efter sådan nogle afslag med krystalflader, fordi at de vil så kunne fortælle os, at her har man altså fabrikeret sin mikroflækkeblok og startet på at prøve på at lave en mikroflækkeblok ud af et af de her bjergkrystaller, som vi også finder på bopladserne. Karakteristisk for denne her krystal, den er, at den lige har fået et enkelt afslag op på den ene krystalfacet. Så der kan vi altså se, at den er blevet testet og gjort klar. Så for at kunne lave denne her serie eksperimenter, så har jeg altså så været så heldig, at jeg kunne alliere mig med en ekspert i mikroflækkeproduktion, Mikkel Sørensen. Og han har igennem flere år optrænet sig til at lave mikroflækker i dansk flint. Og nu forsøger han så at gøre de grønlandske stenalderfolk kunsten efter ved at lave mikroflækker i bjergkrystal.
Okay, så slår jeg platformafslag. Så nu vil jeg nok fortsætte på jorden. Ja. Men du er på motorsport, du får det altså? Ja, altså okay, ja. Det är utvalda avslag för som användas som förmodligen sen dyker då bearbetade avslag och prispressar upp i gravarna. Så produktionsavfallet finns på boplatsen. Så vil jeg nok tage den tredje mikrofon. Ups. Så vil jeg nok tage et afslag på siden nu, altså med stenen simpelthen. Får man bara av ett avslag liksom? Ja, frostfläck. Det er lidt smallere igen. Der er vi den 5. mikroflæge. Moving around. Forsøget omhandler jo den litiske teknologi i Grønlands stenalder. Og i Grønlands stenalder brugte man en stor variation af forskellige råmaterialer. Og et af de råmaterialer er bjergkrystal. Så vi kender faktisk råmaterialerne, men vi kender også noget til deres teknologi igennem de redskaber, vi har fundet. Blandt andet har vi fundet på bopladserne bevaret trykstok, spidser af forskellige organiske materialer. De kan være af knogle, specielt fra hvalros, eller fra sæl, eller de kan være af gevir fra rensdyr. Så finder vi slagsten, så vi kan på en eller anden måde kender vi nogle teknikker, og vi kender råmaterialerne. Spørgsmålet, som vi undersøger, er, hvordan rent metodisk og teknisk kom man fra råmaterialet til de færdige redskaber. De færdige redskaber er primært, når vi snakker bjergkrystal,
flækker og skraber. Og der er en række problemer. For det første, hvordan skæftede man? Hvordan fastholdt man blokkene? Fordi de er ganske små af bjergkrystal. Og hvordan fastholdt man trykspidserne, så at det kunne lykkes at trykke flækker af, for eksempel. Ja, så er der så 3, 6, 9, 10 flækker faktisk, hvor at man kan sige, at 3 af dem er knækket. Jeg tror ikke, det er meget sådan typisk. Det er måske endda en god frekvens faktisk. Og den sidste er rigtig flot. Den sidste er prismatisk, ja. Og der er et par af de andre, der også sagtens skal bruges. Ja, det vil jeg også mene. Helt klart. Måske De første har jo facetter, altså fra krystallen. Ja, dem har vi sjovt nok ikke set så mange. Jeg kan huske nogle af dem først overhovedet. De bør jo være et eller andet sted jo. Det gør de. Hvis vi vælger, hvad for en vil du mene, vi skal vælge ud, hvis vi skulle lave en kniv? Altså? Jamen, så lad os tage den sidste. Den sidste er det i hvert fald helt stadigvæk, og har to gode lige ægge faktisk, så du kan bruge begge sider på den måde, når vi skifter dem. Så skal vi lave sådan en Dorset-retuchering af skal lige have lidt basisretus i slagbulen. Ja, så det er vel bare simpelthen lige så blidt at tage den, så man kan høre det her. Men den skulle så også have noget bag, hvis du var. Skulle det? Ja, eller en eller anden form for, det vil jeg tro næsten. Vi kan prøve den nu. Jeg prøver at holde skind spændt ud, eller? Ja, og du kan få lov at køre her. Ja, men ikke for meget af mit skind. Nej, jeg tager bare lige et hjørne heroppe. Skal vi prøve der? Kør bare. Kan du se? Jo, den kører. Det er ret godt, ikke? Ja, jeg lægger ikke særlig meget tryk i. Jeg rører nogle gange bare. Den er lige så skarp som et barberblad. Og så sidder der en lille smule på. Den er savtakket jo. Ja, den er jo, ja, hvis du kigger på den her. I mikroskop. Så har den en savtakket æg, som minder om de moderne, de der knive der. Men altså princippet er simpelthen, at man kan skifte de her knive ud, så har man 10 stykker, man kan skifte ud med. Og så har man altså for sådan en lille blok som den her, der har man jo, jeg ved ikke hvor mange, men hvis jeg laver, hvis vi siger, de er 3 cm af flækkerne, det er måske lidt højt sat. Og så jeg kan lave 35 eller sådan noget, ikke? Så der er 3 cm på hver side af flækken, så er der 6 cm af hver flække. Så er der faktisk alligevel nogen, jeg ved ikke om det kommer op på 1 meter, men altså der er noget æg i den.